Toma. Du er allerede klubbens topscorer på alle kampe i starten. Ja, og du kommer Lad det ikke være bange, vel? Jeg laver mange gæld. Jeg har mange gæld! Du sparker efter. Du sparker efter. Jeg sparker efter. Nej, jeg sparker efter. Det gør jeg. Nej! Jeg synes, jeg kunne have gjort det bedre, men sådan det. Jeg skal også sparke. Vi får ikke... Skål nu! Jeg er efter Luca, du er efter mig. Nej! Jeg var top binser. Ja, hvad? Du bare. Yes. Gang, gutter. That boy take out, you me for no trigger. You wanna have the big up on a bag. Ja, Jeg synes, det er fucking sindssygt. men vi skal lige interviewe mig for det mis, jeg lavede. Nej! Centreret! Maddie, du har den! Godt så, Maddie! Ja! Ja, gutter! Og fucking bange. Stærk til Marsmester! Ja! Ja, tak, gutter! Godt nu! Hvad var taktikken? Og fucking bange. Jo, men det var... Vi skal skabe lidt stemning. Ja. Nej, det er ikke det afgørende spark. Han skal først redde. Hvis vi scorer. Det er seriøst, det her. Nej, fordi vi startede, gjorde vi ikke? Og han misser altså fra helvede, hvor det dårligt. Lune, du skal redde den, buddy. Jamen, hej for Lune. Godt så, Lune! Hej, vi har Luca Harsbak her. 5 kasser herfra, men ikke engang en sejr. Hvad siger du til det? Forfærdelige præstationer af gutterne. En eller anden og joiner. Kom der, han kommer ind og med barfødder. Desværre på strafspark til de disciple. Jeg fik matchborgen. Jeg er glad for det. Så er det Det var en sejr 7-0. Sejr bare, gutter. Hvem er der med? Gutter!